Der skete noget med Markussen. Nej, rider han om. Ja, ja, han er oppe på foden. Han, og det er i nedspring, så der er altså fuld vægt på. Det er Torsten Lagens fod, han rammer her. Ja, og der går han ned der. Den er pua. Okay. Anerkendende applaus her fra et håndboldkyndigt publikum på Sydfyn. De ved godt det her. Ja. Det er ikke godt for hverken BSV eller kampen. Det var som modsatte fod, han rev og kiggede sin på op til VM i 2013. Den der, den er hævet. Hvordan har du det med din, i din venstre fod? Jamen, den er tyk, øm og ja, ja, bare ja, øm. Altså, ja, der er ikke så meget at sige. Hvad skete der i kampen? Jamen, jeg er op og hop, og så kan jeg ikke huske, om jeg spiller den, eller om jeg holder fast i bolden, og så lander jeg ned på Torstens fod, og jeg brækker så rundt. Jeg ved, at det ikke er brækket, og så ja, må vi jo se, hvor hurtigt det er, vi kan komme videre. Kan du støtte på foden lige nu? Jeg har ikke forsøgt, men jeg tænker ikke, at jeg behøver med til træning i morgen. Det tænker jeg heller ikke. Tak fordi du er med. Det var slet.